kontakt, så Jens Ole blev jeres danske besøgsven. Jeg er sikker på, at både du og din familie, såvel som Jens Ole, der har stor fornøjelse af det venskab, der har opstået. Jeg kan også glæde mig over, at jeg fik mulighed for at præsentere jer for Svend Petersen. Svend Petersen.